Jeg kan godt blive en lille koldsvede nu. Var det noget det med begynder det at være lavement, Emil? Nej, jeg skal ikke have det lavement. Jeg tror, tager du det ikke bare? Jeg får det næste vind, altså, jeg kan ikke få det lavement. Jeg synes jo faktisk, at I burde dele søvl og vind lige. Så jeg synes, at den ene af jer burde tage et lavement, og den anden burde måske tage bistikkene. Og så havde I noget, I kunne, som I ikke prøvede begge to, men som en af jer prøvede. Bistik. Så kan I jo så sige, bistikkene, det er jo de der smertelindringsbuler i virkeligheden. Åh, der er næsten 1000 kommentarer til jer. Shit. 1000 kommentarer. Mens I overvejer det, så skal jeg lige sige, at vi er 10 minutter over halvvejs. Så der er altså 2 timer endnu. Hvad med en af kamerafolkene taler af mange? Hvad med du taler af mange? Jeg har taget det, nå, inden vi startede det her. Okay. Are you still comfortable on the couch? Or? No, I think we want to move somewhere inside. Jeg skal nok tage dit bistik, Emil. Jeg taler af mange, så tager bistik. Jeg tager bistik. Men jeg vil have lov til at være alene derude selv. Jeg vil godt forklare det bagefter. Jeg bliver derude. Ja, ja. Jeg bliver ude på det toilet. Jeg går ikke her ind med røven fuld af vand. Ej, nej. Det gør jeg simpelthen ikke. Nå. Men ikke kunne se, hvad hun skriver. Okay. Men det hør her. Emil. Nå. Godt. Men så tager du også det bistik, og du hopper ikke ud af det bistik. Det kan han heller ikke. Jeg kan ikke hoppe ud af bistik. Han kan ikke hoppe ud af det. Det betyder ikke. Hvordan får man det? Hvad er det nu? For det skal gøre rigtig ondt. Ja. Det gør rigtig ondt, ikke? Gør det mere det her lavement? Gør ikke ondt, jo. Åh, for helvede. Det er der, jeg tager lavementet, jo. For helvede. Det ved du ikke noget ved numsen. Ja. Jeg er jo ikke... Det her, det er ikke noget, der gør ondt. Det her, det er faktisk rigtig rart. Men det, du skal, det er, når du har fået taget det her... Nu går bagefter, jeg går ud op og fortæller dig, hvad du skal gøre. Ja. Så går du ind og lægger dig på sengen. Med væsken i numsen? Yes. Først på den ene side, og bagefter på den anden. Og så skal du holde til den V, du får, uden at der kommer noget forbi. Og når der så er gået en V, så er det tid at komme af med den. Hvad nu, hvis det ryger ud over det hele noget? Det tror jeg ikke, det gør. Fordi du har en stærk rumpe, der sagtens kan holde på det. Du kender du ikke til mit private øvelse, Lotte, men ej, det har jeg. Den er ret, den er ret... Det er det, folk siger ude på gaden. Det er jo det. Det er jo rygte, jeg forsøger at komme af med. Nu ødelægger vi det fuldstændig alt, hvad jeg arbejder for i årevis, ved at jeg kommer vand om numsen. Det er jo ikke kun vand. Vi kan gennemgå det inde på sengen, sådan stille og roligt. Jeg er to alene. Ja, det tænker jeg lige, vi gør. Ja. You wanna go? Ja, det skal være nu i hvert fald, tænker jeg, fordi inden det bliver for intense. Jeg tør ikke prøve det der, men altså... Nej, og vi skal have den, mens, fordi der kommer en VD.